Godmorgen. Godmorgen. Same procedure as usual. Ja, sådan nogenlunde. Jeg har også lidt same procedure as usual. Jeg er nødt til at tage det ikke for også at få nogle bacon til den stregregning. Du kan lige pille af. Nej, det virker sådan lidt uhøfligt. Jeg er jo opdraget hjemmefra. Okay. Hvad så, skat? Hvordan har du sovet? Jeg har sovet fantastisk. Ja, det kan godt være, at, den der, man siger, at sove i en kane. Nu skal du i kanen. Det giver faktisk god mening, ikke? For det var lidt sådan. Ligesom sådan en hel kant ind over her ved sengen, ikke? Ja, men vi sover godt. Vi sover rigtig godt. God madrasse. Så falder man ud. Nej, kan man så sige. Og ikke noget hanky-panky hen over kanterne eller noget, fordi det var faktisk ikke så sjovt. Nej, ja, det var også en god dyne og hovedpude. Ja. Jeg har bare sovet fint. Ja, ja. Og hvad skal vi så i dag? Ja, så skal vi jo videre til Voss. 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 Og hen over fjellet. Hen over fjellet, og så tager vi de der afstikker ude. Det er lidt spændt på at se, fordi det er nogle ruter, vi har planlagt hjemmefra. Det er lidt interessant. Ja, det er egentlig første år, vi har planlagt nogle ruter hjemmefra, som vi skal prøve at køre. Så det forventer jeg mig lidt af. Velkommen der. Tak, og i lige måde. Tak. Så er vi klar. Rikke er klar. Og vi kører fra Bygle til Foss i dag. Og Foss, det ligger i Vestlandet. Sådan cirka lidt nord for eller nordøst for Bergen. Ja. Så det er det område, vi skal op til. Jeg har ude på. Fordi at, det har jeg faktisk haft de andre dage også, for det er jo ikke varmt. Men vi skal hen over noget, der hedder Haukeli-fjellet. Det ligger fra Haukeli til Røldal. Men det kommer I jo til at se på filmen lige om lidt. Der er simpelthen så smukt. Vi har været der flere gange, vi har bare altid kørt den modsatte vej. Nu prøver vi noget andet. Det er tørvejr i dag. Lidt overskyet, lidt sol en gang imellem. Det er dejligt. Lidt skyer. Det er fint. Motorcykelvejr. Så vi ses derude. Vi ses. Ja. Tak.
Skål. Skål. Hold kæft, en flot tur, mand. Ja, det var godt nok fint. Det var da helt vildt. Og tænk, det var den samme tur, vi kørte i så meget pissende regnvejr i bil, selvfølgelig. Ja, i 21, ja. I 21, ja. Med de gamle. Der skulle de reparere tunnelen, så var de lige blevet renoveret, de veje der. Så de var faktisk gode at køre på. Det var hele turen med, det var faktisk at planlægge det hjemmefra. Ja. Det her, fordi vi er ikke ret gode til lige at se sådan en afstikker. Nej. Det her, det er jo en tur, der er planlagt på den der basecamp, som man kan bruge sammen med sin Garmin. Så det her, det er simpelthen planlagt hjemmefra, og vi var lidt spændt på at se, om det ville virke. Og så er der store kage. Store kage til diabetikeren. Ja. Ja. Appelsin og mandler og creme og what's not to like. Nej, det er ikke. Ja. Men det er noget af det, du har brugt tid på i vinter. Eller? Nej, ja. Det var ikke i vinter. Det var ikke i vinter. Det skulle have været i vinter. Det var for en uge siden. For en uge siden. Ja. Så. Men det tænker jeg faktisk, vi vil gøre lidt fremover, det der, fordi at det gør, at vi får nogle afstikker væk. Og vi kan jo se, om det er grusvej eller ej. Det her, det var jo ja, fin vej. Ja, på basecampen eller på kortet, ja. Ja. Så kommer der den næste afstikker, vi tager, så er der vist noget, lidt af det der grusvej. Jamen ikke i dag. Jo, det tror jeg faktisk, der er. Nå. Men uden at helt at vide det. Det er ikke andet end 50 meter eller sådan noget. Nå, det går nok. Det kan være, de har asfaltet det, siden de har lavet kortet. Ja. Det ved vi. Men det bliver da lidt spændende. Mm-hmm. Vejret er sådan set fint. Det vækster sådan lidt imellem lidt overskyet og lidt solskin og sådan noget der. Men det ser ud som om, det holder tørt. Ja. Og det blæser stort set ikke. Da vi stoppede det op på vejen, der var der fuldstændig vindstille. Ja. Det er der også. Der er en lille smule, der rører sig i vandet nu. Ja. Men det her bageri her. Det er godt nok lækkert. Ja. Det kan du så sætte kryds ved, så vi skal det ind en anden gang. Ja. Ja. Og det smager godt, den kan.
Fandme langt op til toppen, ja. Ja, der er langt. Det er derfor, man skal have en quick lunch. Så kan man lige tage sig sådan en lille hurtig bid. Thank you.
Så er vi ankommet i Foss. Voss, tror jeg, de kalder det. Vi kigger lige på... Så nogen har vi ikke med, børn. Og her er soveværelset. Køkken. Vi skal være her en uge. 7 overnatninger. Det tror jeg godt, vi kan leve med. Og så bor vi lige ud til parken. Nej, hvad hedder det? Toget. Det er så fint. Toilettet skal I også lige se, hvis I er færdige. Jeg skulle lige på toilet. Der er badeværelse. Og så er der vaskerum, utility room. Så. Sådan ser det ud. Vi har været ude at spise, og jeg vil bare lige sige, at jeg har bare lige lagt nogle billeder op af vores mad. Jeg fik fisk, torsk og kæmperejer. Ja, jeg fik noget lam, inderfiléer. Inderfiléer. Det smagte rigtig godt, smagte men der var frygtelig meget lam. Ja. Så der optog vi ikke noget af, men så gik vi en lille tur rundt i byen her. Vi var oppe og se op ved kabelbanen og sådan noget der. Vi skal prøve i morgen måske. Vi tænker, at vi tager op på fjellet og kigger i morgen. Ja. Vi har været en fantastisk køredag. Det har været så fint med de der afstikker, vi tog. Så det er ikke sidste gang, jeg planlægger hjemmefra. Hvis vi kan finde nogen. Det er jo bare et spørgsmål om at kigge på Google Maps og zoome nok ind og se, hvad der er. Det er sådan set bare det, vi har gjort. Ja. Ja, ja men det bliver nok ikke så meget kørefilm i morgen. Andet kører i en gondol. Ja, vi skal op og se, hvordan det ser ud op på fjellet. Ja, og det bliver nemlig rigtig flot vejr i morgen. Det skulle det gøre, ja. Ja. Det har altså også været varmt i dag. Ja, det er meget lummert her til aften, da vi gik ned for helt at spise. Helt op til 23 grader og sådan noget. Ej, jeg tror, det var mere, da vi gik ned og spise. Ja, det er lige meget. Ja, vi ses i morgen. Vi ses i morgen, ja.